Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der skal vi lave en Q&A. Og vi har spørgsmålene på vores telefon, og det er fordi vi er nye på YouTube, så vi vil se, I kan lære os at kende os sådan, ja. Okay, næste spørgsmål er, har du et mellemnavn? Hvis ja, hvad er det? Okay, du starter. Jeg har et mellemnavn, der hedder Kirstine. Agnes Kirstine K. Larsen. Ja. Og mit, ja, jeg har jo ikke noget så. Okay, næste spørgsmål er det sjoveste moment med hinanden. Eller, der står det bare sjoveste moment, men vi tager det sådan med hinanden, ikke? Og det var nok vores tur, men vi skal snart ud og shoppe, og det regner vi, bliver vores bedste, ikke? Vil det noget vores bedste? Ja. Altså, og det er bare mig, Agnes, ja. Ja, så det bliver vildt hyggeligt. Okay, næste spørgsmål er favorit hårprodukt. Ja, okay. Jeg tror, jeg har sådan 2-agtige, ikke? Og den ene, det er Matas Dry Shampoo. Ja, og det er min. Og den anden er Balsam Spray. Den er rigtig god, når man har været bad. Altså. Og mit er Oasis shampoo og balsam. Med dem, jeg har shampooen, det er for tørt og ødelagt hår, og balsammen er for farvet hår. Men det er fordi Matas ikke rigtig har andet. Men jeg skal i normal og købe den ny, og jeg vil gerne have den for langt hår, fordi jeg har langt hår. Det kan jeg ikke se lige nu, men ja. Okay, næste spørgsmål er yndlingsfarve. Ja, og min er bordeaux-rød, som I kan se her. Ja, det kan I måske ikke se, men bordeaux-rød i hvert fald. Og min er lilla. Okay, næste spørgsmål er yndlingsneglelak. Og vi har også 400, så jeg kan ikke vise den præcise. Men det er egentlig den her, bare hvor der står noget, hvor der står noget blåt. Og det er fordi, der er shine i, tror jeg. Og jeg har den også på lige nu, det kan I nok overhovedet ikke fornemme. Men den bruger jeg egentlig bare, så min negle skinner. Woo! Ja, og jeg har også 2. Og den første, det er den samme som Agnes. Sådan en helt klar en. Ja, fra Depend. Og så den anden fra Pieces, som er sådan lidt, den ser lidt mørk ud på den måde. Ja, men den er sådan helt lys, sommerlig. Ej, jeg plejer ikke at klippe så meget hår. Jeg ved ikke, det der. Nå. Okay, næste spørgsmål er, hvad er dit favoritband? Ja. Og du starter. ved mig er det Anti-Social Media fra dem, der vandt Melodi Grand Prix. Jeg synes, det var den bedste sang. Men ja, og dig? Og mig, der er det, altså jeg har ikke sådan en yndlingsband, men jeg kan virkelig godt lide Justin Bieber. Han er selvfølgelig ikke et band. Jeg kan stadig godt lide ham. Okay, og det næste spørgsmål er, hvad er din yndlingsfrisyre? Og ved mig er det nok sådan løst hår. Jeg kan godt lide løst hår, så når man lige er kommet ud i badet, og så med flotte krøller i. Faktisk sådan, krøller vel med sådan bølger. Det synes jeg er pænt. Hvad klasse går du i? Siger det ved. Guldbergskole. Okay. Hvad vil du gerne være, når du bliver voksen? Og hvad vil du godt være? Jeg vil godt være psykolog. Og jeg vil godt være pædagog. Pædagog. Okay. Og så et af de sidste spiller. Det er jo noget sport. Det er noget sport? Ja, altså jeg løber, så det kan man godt sige. Altså løber 2 gange om ugen cirka. Og jeg svømmer. Okay, det var så den her video. Vi håber, I kunne lide den. Og selvom den ikke blev så lang. Ja, hvis I kunne, så smid et like og kommentar og en abonnation. Abonnation, kan man godt sige det? Ja. Og abonner. Og så tak fordi I så med, og have en god dag, aften, uge, weekend, et eller andet. Ja. Jeg ved det ikke. Vi ses. Så ses vi i vores næste video, håber vi. Hej hej.